Hej, I ankommer nu til Charlotteparken 34 i Horsens. Her er mulighed for altid at parkere en bil inde på privat grund. Kommer I om aftenen her, så er der sensor på, så man kan se hele vejen rundt om huset. Vi udlejer 2 dejlige lyse, røgfrie værelser. Begge værelser har egen indgang, og der er separat nøgle til hvert værelse. Vi går nu ind på værelse nummer 1. Og her er et dejligt stort køleskab. Der er internetopkobling på begge værelser, så man har mulighed for her at sidde med sin morgenkaffe eller sin computer eller læse en god bog. Der er dejligt med skabsplads. En rigtig god dobbeltseng med en tyk topmadras, så liggekomforten er helt i top. Der er tv. Mulighed for at købe vin, hvis man ønsker det. Og så går vi nu ud i en entré. Herude der er der mulighed for at lave te og kaffe. Og der er også spil og feriemagasiner. Der er masser af brochurer over, hvad der sker i Horsens og omegn. Det kan man selvfølgelig også spørge os til råds om. Så er der et badeværelse, der bliver delt med værelse 2. Der er en rosenisse. Og under håndvasken her, der er der alt, hvad man skal bruge. Der er håndklæder, karklude, viskestykker, der er service, gratis kaffe og te, glas til vand, til vin. Ja, og vi går igen ud igennem værelse 1. Og går ind på værelse 2. Her er også et dejligt stort køleskab. Og en lækker dobbeltseng med en tyk topmadras. Igen ligge for den i top. Og her er plads til at sidde med sin computer og sin morgenmad, hvad man ønsker. God, stor dobbeltskab. Og der er fjernsyn med DVD. Og også her er der mulighed for at købe vin. Så går vi ud på vores dejlige store terrasse. Herfra er det muligt at kigge ud over Horsens Fjord. Og ud over vores egen petanquebane, som man altid kan låne kugler til, som man kan spille på. Også om aftenen er der lys her. Så ser vi ud over Stensballe Golfklub og over golfbanen. Og ellers ud over vores store dejlige terrasse, hvor det er muligt at grille, hvis man har lyst til det. Og ellers bare sidde og nyde det. Og så går vi igen om til parkeringspladsen, hvor vi startede. Og så vil vi sige, at vi glæder os til at se jer på Charlotteparken 34 i Horsens.